først. Filmer nu. Hej Sofie. Jeg kan filme nu. Okay. Jeg vil gerne bevise kosinusrelationerne. Og vores formel for kosinus, den hedder jo... Nej, vi skal have et andet papir. Fancy. Den hedder CN er lige med AN plus BN minus 2 gange A gange B gange cosinus til C. Og det er altså den her formel, vi gerne vil bevise. Hvor højden falder uden for en tilfældig trekant. Ja, så vi lige starte med at tegne trekanten. Ej, hvor bliver den pæn. Den kan. Det er som sagt en ret vinklet trekant, vi får her. Og den har en vinkel A og vinkel B. Så højden for B og D. Og den sidste kalder vi vinkel C. Og fordi siden C ligger over for C, så hedder den C, lille C, og den hedder lille A og lille B. Og den her side, den kender vi ikke. Der, den kender vi bare for X. Og den her over, den så hedder siden B. Og vi kan først så vil jeg gerne bruge Pythagoras læresætning, som jo hedder, jeg vil bare lige skrive det her ned. Det gør vi så i den røde trekant, så bliver den her, altså trekant BCD. Trekant BCD. Hvor det vil sige, at HB i anden plus X i anden er det samme som A i anden. Og så kan vi lave om på, så vi vil gerne isolere HB i anden, så den kommer til at hedde HB i anden er lige med A i anden minus X i anden. Så er det bare minus X på den her side, så bliver den flyttet herover. Og så vil vi gerne bruge Pythagoras i den store trekant, som så bliver hele trekanten her. Den grønne. Som altså hedder trekant A, B, D. Og der kan vi også bruge Pythagoras ved at sige HB i anden plus, det må så X plus B, fordi vi skal have hele den her side. Så det vil vi putte ind i en parentes, så der kommer til at stå B plus X i anden, det er så det samme som C anden. Og igen vil vi gerne have HB til at stå alene, så den kommer til at hedde HB i anden, er det samme som C anden, minus parentes B plus X i anden. Yes, vi har bare gjort det samme som heroppe, og vi har minus med dobbeltledet størrelse her. Derfor så ved vi, at HB i anden er det samme som A i anden minus X i anden, men HB i den store trekant, HB i anden, det er det samme som C i anden minus parentes B plus X parentes slut i anden. Så derfor skal vi stille de to udtryk op mod hinanden, så der kommer til at stå A i anden minus X i anden er det samme som C i anden minus B plus X i anden. Ja. Og så vil jeg gerne ophæve parentesen. Først vil vi gerne have Cn til at stå alene, fordi vi ved, det er den, vi skal finde heroppe. Så vi skriver Cn, det er så det samme som An minus
x i anden plus, det er fordi, vi har plusset b plus x i anden over på den anden side, så derfor så kommer det til at stå plus. Yes. Så vil jeg gerne ophæve parentesen, så det kommer til at stå cn lige med an minus x i anden plus bn plus x i anden plus 2bx. Og det vi har 2x i anden minus 2x i anden plus, så går de ud med hinanden, så der kommer til at stå c anden er lige med a anden plus b anden plus 2bx. Nu ligner det jo ret meget det her, der er her, men der står godt nok b i stedet for a, og vi mangler et kosinus til c. Så det vi i virkeligheden skal, det er at finde et udtryk for x. Og så det, der bruger vi enhedscirkel. Her er enhedscirklen, hvor vi ved, at radius ud til cirklens yderkant, det er 1. Og det her det er y-aksen, og det her det er x-aksen. Og vi aflæser cosinus på x-aksen og sinus på y-aksen, men lige nu skal vi bruge x, fordi det er cosinus. Den her vinkel, den kalder vi x, og så det vi aflæser til vinkel x, det må så være cosinus til x. Derfor så må den samme vinkel herover, vi aflæser hernede, det må altså være cosinus til 180 grader minus x. Fordi vi har 180 hele vejen rundt her, minus den vinkel, der er herover, som er x, og de har samme værdi, eller det er den samme vinkelstørrelse, hvor det herovre det bare er plus, og det herovre er minus. Så derfor hedder den 180 minus x. Ja, så udtrykket for x, der ved vi jo så, at cosinus til vinkel c herover, det er det samme som den hosliggende katene divideret med hypotenusen. Så altså cosinus, det er cos divideret med hyp. Det vil altså sige, at der står cosinus lige med a, x divideret med a, ikke? Jo. Og så vil vi så gerne flytte a om på den anden side, fordi den går ud her, hvis vi ganger den med x, så derfor så kommer der stå a gange cosinus er lige med x, og det er så selvfølgelig cosinus til 180 minus x. Det er det samme som x. Det vil så være vinkel. Nå ja, det glemmer lige. Det er så vinkel c, fordi det er 180 minus vinkel c. Og det vil også sige, at de her to, det er de samme som hinanden. Cosinus til 180 grader minus x er det samme som cosinus til x, men der er bare et minus på herover. Så derfor, så der står også, at a gange cosinus til 180 minus c er det samme som x. Så vi ved altså, at x også kan betegnes som a gange cosinus til 180 minus c. Men det er der, vi gerne vil have det her 180 væk, fordi oppe i vores formel, der står der bare cosinus til c. Så ved at putte et minus foran a her, der går vores 180 grader altså væk, fordi det er det samme som cosinus til x. Der kommer til at stå minus a gange cosinus til c er lige med x. Så det er altså det samme. Så kan vi så sætte det ind i vores ligning, vi sluttede med hernede. Jeg skriver den lige op her. Cn er lige med an plus bn plus 2bx
hvor x her er erstattet med a. Nej, hvor x her, der står x her. Og så har vi fundet et andet udtryk for x hernede. Så der kommer til at stå cn lige med an plus bn plus 2 gange b gange parentes minus a, så vi fandt ud af her, og det samme som x gange cosinus til c. Det er slut. Og så skal vi bare ophæve parentesen. Det her det er jo det samme som x. Så vil vi bare ophæve parentesen her. Når vi ganger minus og gange sammen, så vinder minus altid. Så der kommer til at stå cn lige med an plus bn minus 2 gange b gange a gange cosinus til c. Så står der godt nok a gange b heroppe i vores formel, men faktorernes orden er ligegyldige, så vi kan bare bytte om, så der kommer til at stå cn lige med an plus bn minus 2 gange a gange b gange cosinus til c. Og dermed er det vist.